Martin, først og fremmest, velkommen til FC København, eller rettere sagt, fra 1. januar er du FCK-spiller. Hvordan er ledes hele denne her proces med, at der har været mange rygter i pressen gennem det sidste stykke tid om dig og vil videre fra Esbjerg osv. Hvordan er det lige pludselig endt med, at nu skal du til FC København? Jo, men først og fremmest vil jeg selvfølgelig sige tak. Jeg glæder mig meget til, at det bliver 1. januar, og jeg kan starte herovre i FC København. Der har været, som du selv siger, en del rygter, og det er klart, at det er træls, men det kan man selvfølgelig ikke komme ud om. Men jeg har hele tiden vidst, at da først FCK de var på banen, jamen, så vidste jeg, at det var det, jeg ville. De har nu i to vinduer, også i sommer, vist interessen for mig, og det er klart, at i det her vindue, der er både muligheden så til, at jeg kan komme herover og spille, og det glæder mig rigtig meget til. Og man kan sige, det at komme til FC København, det er jo en lidt anderledes klub end der hvor du kommer fra. Hvordan har du sådan, hvad dine tanker været omkring det at skulle skifte til FCK? Nå, men der er jo indtryk om, at når man tager til FC København, jamen, så tager du til den største klub i Danmark, måske også i Skandinavien. Så det er klart, at der vil komme et helt andet fokus og et helt andet forventningspres til mig, og det er faktisk en af de grunde til, at jeg skifter. Det kan man måske også savne lidt, når det er, man spiller i en mindre klub som f.eks. Esbjerg, at det her pres her for at skulle vinde hver weekend, og du skal vinde titler og pokaler og sådan ting, jamen det er det pres, jeg har lyst til at spille under, og hvor jeg tror, jeg kan udvikle mig mest. Og så glæder jeg mig til at komme over og træne på et rigtig, rigtig højt niveau og spille sammen med en god spillertrup. Hvad hedder det, forventningerne til dit ophold her? Nu har du skrevet en 3,5-årig kontrakt. Hvad regner du selv med, der kommer til at foregå her de næste par år? Nu, men der er jo ingen tvivl om, at jeg tager til FC København, fordi jeg skal over og spille noget fodbold. Og jeg var ikke taget herover, hvis det er, fordi jeg tror på, at det kan lade sig gøre. Og det at komme over og skulle forsøge at spille sig på holdet i sådan en stor klub og med så mange gode spillere, jamen det gør det kun endnu mere interessant. Og derfor så forventer jeg selvfølgelig også, at jeg kommer til at spille en masse kampe, jeg får højnet mit niveau, og mindst af alt så håber jeg, at vi kommer til at vinde en masse titler, hvilket jeg selvfølgelig forventer og tror på, at det altså gør, i og med at det er jo Danmarks bedste hold. Og hvis vi lige tager her på den korte bane her, denne sæson vi er nu i gang med, vi ligger PT på andenpladsen, et par point efter Brøndby og er med i UEFA-Cuppen 16. turnerer. Hvad forventer du selv af det næste halvår? Nå, men det bliver en kæmpe omvæltning for mig. Man kan sige, at jeg er vant til at spille med i det lidt mere, hvad kan man sige, kedelige kampe, måske i anførselstegn. Nu bliver man jo for alvor kastet i ilden. Bare se på de tre første kampe, der hedder 2 gange City og 1 gang Brøndby på udebane. Der bliver man for alvor smidt ind i klubben midt, og man får sin ilddåb. Og derfor så kan man sige, at det er jo tre utrolig vigtige kampe med henblik på resten af foråret. Og specielt kampen på Brøndby Stadion, den skal vi overvinde, således at det er os, der ligger på førstepladsen, frem for at det er Brøndby.